skåret blot og bot i øjet efter løjet. Se jeg kom i tøjet, fyre vores fede lår ud på Midgård, ud til Kåland. Johan Sengbak, bedstefar, han er bedste rar. Meget hesteklar, blaster de shit i studiet hos bedstefar. Hvis jeg bare læste klart, lad os komme op i gang. Klar til at hoppe i klang, køre langt, høre sang fra Bob Dylan. Men det er sagen, vildt et par liter vin om dagen. Og gør kribben ren, spiser tør brød, leder fuck tider ved videre. Men tillid lider, det er kun glæde, jeg gider. Tre gange mis, ser der tit gris. Jetterfield, sofaen er mugging af tis. Pis, urin, kan det hvad du vil. Det brænder som terpentin, og bedste laver bål af benzin. Han træder i pedalerne og lægger an på damerne. Bedstefar er gammel agent, klokken 7 skal til bridge med en der er dement. Falder tit, så der er sår, der er betændt. Nogen er bare permanent feststemt. Bedste løfter lægter 130 kilo permanent svære vægter. Det vildt skud der fægter. Uden vand så duk der ikke plukter. Som en hand putter der ned i en spand. Nede ved kiosken kalder de ham for en Midgårdsloke. Men det skider vi på, for bedste er rar. Klar med en stor cigar. Tag på nu kids og bar. No shit far, hvad foregår der? Telefonen ringer, panserne står der. Tager en på ordet. Tag blå coke dope, så med tablet under bordet. Med bedste siger fra, han har nægteren på. Pas på, træd tilbage, for han har fægteren på. Længere end metal, detektoren kan nå. Alt har sin pris, skal vi finde metal eller lave telefonfis. Nu kan jeg ikke lige synge. Jeg er holding. Så er det ud af teltet, sneen er smeltet. Bedstefar kan aldrig blive væltet. Beskidt og sprinter på medicin. Men inden i et geni, han kan lide en kold flask. Hvis du inviterer ham, pisser han i din håndvask. Masochist med list, den lille lokale terrorist. Pist, de var alderen værd med hjem til fest. Mentalt drættet op i krattet. Det hver dag at køre med en drank og berettet. Vi boede sammen, men det blev noget rodet sammen. Vi troede sammen, at det kunne fungere sammen. Jeg boede sammen med en mentalt forstyrret alkoholiseret ældre herre. Der truer med terror, ringer og sviner folk til, pisser hvor han vil. Planen gav bagslag, ringer til Breivik og fik et afslag. Den nat skete det ikke med list, der skete et twist. Men hvis det er glad, lige meget hvad, det er sikkert og vist. Nok er Bornholm og Manali, vi hørte dagligt Don Giovanni. Et glas rødvin er lige hvad Johan magter. Han drukker kødsafter, han er uddannet advokat og slagter. Han kan slås, som barn var det hans drøm at blive mafia-boss. Nu holder han i stedet gala, han baller i Valhalla. Der er noget i hjernen, der defekter. Der er så mange aspekter. Hvis det er en af de sjove kanaljer, jeg undlader alle de mest ubehagelige detaljer. Hvad har du sørgt?